I vores fortælling om Windows Live Movie Maker, der er vi nået til det fanblad, der hedder Visuelle Effekter. Jeg har video inde her, som I kan se. To klip, et langt et her, og et langt et her. Og hvis man godt vil have nogle visuelle effekter, så klikker man på den her op, og så kan man holde, hvad hedder det, musen over her, og så kan man se, at det skifter simpelthen selve videoen lige foran jeres øjne. Rigtig mange fede effekter er der, og meget nemt at gøre. Hvis man nu vælger den, så starter man filmen, så kan man justere lysstyrken også. Her, sådan der, og kører videre. Sådan. Og det vi kiggede før, det var jo på animationerne, og her var der for eksempel det her med, når et klip starter, så er der mulighed for at lave en pixelering, der er mulighed for at lave sådan en start. Dem er der rigtig mange af. God fornøjelse.